3, 2, 1. Start score. Yes. Er du klar? Ja. Vi skyder fra den lyserøde ballon. Du skal ikke synes, især ikke med din uniform. Der er bonuspoint, hvis du rammer koppen. 3, 2, 1, nu. Skal vi sige, at det tæller? Ja, det er sådan. Så er der kop. Kok. Nu. 3. Åh, bare du bliver ved. Nu er der scoring. Sådan. Så er vi ude i brænde, eller hvad? Okay, nu er det min tur. Kom så, kom så, kom så! Ja! La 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 la. Der er det champion, og der er det lost. Det er mig nu. Jeg scorer. Jeg sætter den op i højre hjørne. Nu laver vi Call Out Penalty Challenge, og jeg skyder ned i venstre hjørne. Okay, nu er det min tur. Jeg skyder op i, jeg skyder op i ned i venstre hjørne. Den galt desværre ikke. Det her det Call Out Penalty Challenge. Det er, hvor man skal skyde op i hjørnet og sådan noget. Jeg fortæller lige, hvor jeg skal skyde. Jeg skyder ned i venstre. Okay, nu er det min tur. Nede i højre. Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg gerne præsentere mig selv, fordi jeg har lige tilmeldt mig YouTube. Eller startet en kanal på YouTube. Ja, jeg er 11 år, en glad dreng. Min interesse er frisbee, noget der hedder discgolf, frisbeegolf, hvor man kaster efter en kurv, nogle kæder og med en frisbee. Ja, ellers kan I se, jeg interesserer mig meget for verden, som I kan se der. Ja. Og ja. Jeg sidder og filmer lige inde på mit værelse lige nu, så. Men jeg vil bare lige lave en Q&A, eller hvad det hedder. Hvor jeg fortæller sådan noget. Ja. Så det er sådan set det.
Og ja. Men det er sjovt at lave videoer. Men ja. Ellers så er jeg helt ny at filme med min iPad, så det kan godt være, at nogle af tingene ikke bliver så gode, men sådan må det bare være. Så ja. Så må det lige være indtil, at jeg købte et kamera, et GoPro og sådan noget. Så, men ja, og et kamera og stativ og sådan noget. Men det var faktisk meningen, at jeg skulle starte en sammen med min fætter, men så kom vi til at tænke, at vi ser ikke hinanden så tit. Så, og måske hvis der lige er et eller andet, der larmer i baggrunden, men det er ikke min far, der er i gang med at lave mad. Så hvad skal jeg lave?